Brage, se her, der har milde og venlige skæbnegud ind og sendt mig til London. Og det har jeg jo været nogle gange før. Jeg holder vældig meget i London, men normalt så bor jeg ude i sådan den lidt mere upmarket ende af byen. Denne gang der er jeg havnet i Whitechapel. Og Whitechapel, det er jo et farligt interessant område, fordi det var her Jack the Ripper huserede. Der er ikke ret meget af det, der ligner sig selv fra den gang, for Jack the Ripper han huserede i 1880'erne, og langt det meste af det, det er blevet saneret fuldstændig sidenhen. Det er stadigvæk slidt ned, det er stadigvæk sådan lidt slumagtigt at kigge på, det skal man ikke lade sig narre af. Det var altså ikke de her gader, Jack the Ripper gik rundt i. Men vi står her i en gade, der hedder Berners Street. Det vil sige, det hedder den ikke. I dag hedder den faktisk Henricus Street. Den 30. september 1888. Der indtræffer det tredje af de såkaldt fem kanoniske Jack the Ripper-mord. Der er jo en lang række voldsaffærer i de her år, der bliver tilskrevet Jack the Ripper, fordi lige pludselig så bliver alt jo selvfølgelig hans skyld, men der er fem af dem, hvor man er sådan rimelig sikker på, at det er nok ham. Og lige netop det her mord, det udmærker sig på to punkter. For det første, så er det særlig interessant for os skandinaver, fordi det var nemlig Jack the Rippers svenske offer, der var her. Elizabeth Stride, eller Lange Lis, som hun var kendt, blev egentlig født som Elisabeth Gustavs dotter i en lille landsby uden for Göteborg. Som 17-årig flytter hun ind til Göteborg og bliver ret hurtigt registreret som prostitueret der. Og to år senere, der flytter hun så til London. Der er ingen, der sådan rigtig ved, hvorfor hun egentlig gør det og hvad hun egentlig laver herovre, men formentlig så har hun haft en lejlighed til det og har tænkt, at det kunne sådan måske hjælpe hende lidt op af den sociale rangstige og sådan noget. Det kunne det så ikke rigtigt, fordi hun havnede her. Hun havnede i Whitechapel, som altså ikke var et godt startpunkt for en lang og vellykket karriere med masser af indtjening. Hun hudler sig igennem småjobs, lidt prostitution i ny og næ. Temmelig meget alkohol er der tilsyneladende involveret i det. Hun bliver gift, det der, hun får sit Stride efternavn. Hun bliver enke igen ret hurtigt, og så har hun en række forhold, hvor hun sådan bor sammen med nogen og falder lidt ind og ud af døren og sådan noget. Det er et underligt sted at stå, fordi gaden ligner overhovedet ikke sig selv. Hele gaden her, Berners Street, den blev revet ned senere hen, fordi det simpelthen var et stort slumkvarter. Og i dag, der kan det jo godt næsten ligne sådan noget. Man kunne godt forestille sig, at Jack the Ripper lusker rundt i skyggerne her, men det har han altså ikke gjort. Der er ikke et eneste af husene her. Selv gadens navn har jo ændret sig. Og porten herover, den der gitterport på den anden side af gaden, der lå en lille smøje, der hed Dudfield's Yard. Og den 30. september 1888, klokken 1 om natten, der er en herre på vej ind med en lille vogn med et æsel på. Og æslet stopper, vognen går i stå, der ligger et eller andet i vejen. Og det viser sig at være en kvinde. Og chaufføren der, han tænker, at hun er nok fuld, fordi det er de fleste, der ligger på gaderne på det her tidspunkt. Men han kan ikke se det, fordi det er blækmørkt derinde. Det er jo en tid, hvor gadebelysning, det er gaslys, og sådan en gade som Berners Street her, der har ikke været noget overhovedet, og slet ikke ind i smøgen. Så det er fuldstændig blæksort nat. Det viser sig, da man kigger nærmere på hende, at hun er altså død. Hun har simpelthen fået snittet halsen over. Det er så det eneste, der har gjort ved hende. Jack the Ripper var jo ellers kendt for at være meget sådan kreativ med sine drab. Det var jo folk, der fik trukket tarme ud, og der blev snuppet dele af indvolde og alt muligt halløj. Det er der slet ikke noget af her. Og det er det andet punkt, hvor det her drab adskiller sig en lille smule fra de klassiske Jack the Ripper ting. Hun er bare blevet slået ihjel. Men fidusen er, at de kan se på livet, at det er sket lige for nylig. Så sandsynligvis så har Jack the Ripper simpelthen stået i mørket og kigget på, da denne her fyr kom rullende ind med sin vogn. Han er blevet forstyrret midt i arbejdet og har måttet afbryde. Noget, der taler for, at det rent faktisk er ham, det er, at det fjerde af hans ofre, det kommer tre kvarter senere. Godt og vel en kilometer længere ude vestpå, stadigvæk i Whitechapel her, og der bliver til gengæld virkelig gået til den. Det er simpelthen efter alle kunstens regler. Så der har vi altså en fyr, som har planlagt noget, bliver forstyrret, og så gør det ordentligt bagefter. Det er en underlig ting at stå her, fordi man burde sådan føle en hel masse. Man burde stå og kigge ind og tænke, åh nej, hvor er det skrækkeligt, og der hviler en tung skygge over stedet og sådan noget. Det gør der egentlig ikke. Det er bare koldt og trist og nedslået og mærkeligt og sådan noget. Smøgen er væk. Skolen herinde bagved, den blev bygget i 1910. Der er intet af det her, der ligner noget som helst. Vi kan ikke engang sige helt præcis, hvor smøgen egentlig var, men det var altså sandsynligvis omtrent derovre ved den lille port. Så Jack the Ripper er jo sådan en fyr, som fylder utrolig meget i populære forestillingerne. Der er jo lavet endeløse film og bøger og tegneserier, hvor der er kommet alle mulige fantasifulde bud på, hvem Jack the Ripper var. Det interessante ved det her er, at det er altid Jack the Ripper, der er i centrum.
det er altid ham, vi interesserer os for. Og de der fem, i hvert fald kvinder, der faldt som offer for ham, de er sådan statister i det. Det er sådan nogle papfigurer, de er bare lige. Det er bare dem, der ligger i hjørnerne, det er offrene. Men der er faktisk, gudskelov havde han sagt, ved at komme lidt en ny tendens for det her. Fordi der er folk, der er begyndt at se det på en anden måde. Og se det ikke som den fascinerende morder. For han er ikke fascinerende, han er en røv, og han er syg i låget, den fyr. Som fem levende mennesker. Og det er jo i virkeligheden der, vi skal hen. Og der er faktisk nogle ret sjove ting. Dels så er der jo opstået en hel kultur omkring Jack the Ripper. Her i omvejen, der bliver arrangeret Jack the Ripper Tours, hvor man bliver slæbt rundt i landskabet og får at vide, hvor tingene foregik her blandt andet. Men det er gjort til sådan noget turistunderholdning, halløj. Der er lavet en masse film og sådan noget, og man har jo gættet på alle mulige, der kan have været Jack the Ripper. Det sjove det hele er, at vi har jo haft massemordere både før og efter ham, som var langt, langt værre end Jack the Ripper. Som havde langt, langt flere menneskeliv på samvittigheden, og som i virkeligheden også var langt, langt mere sadistiske. Tænk på sådan en fyr som den franske Gilles de Rais tilbage i 1400-årene. Han får jo Jack the Ripper til at ligne en glad spejderfører i virkeligheden. Grunden til, at vi er så fascineret af Jack the Ripper, det er selvfølgelig, at vi har aldrig fundet ud af, hvem han var. Der var nogen, der snakkede om, at det var et medlem af den engelske kongefamilie og alt muligt andet. Vi har reelt ikke nogen sikker viden om, hvem det er. Og det der med Elizabeth Stride, om hun overhovedet hører med til, til rækken, vi kan også spørge autoriteterne. Inspektør Reed, der stod for efterforskningen, det er ham, der bliver spillet af den hundeøjede Matthew McFadden i Ripper Street TV-serien, britisk TV's næst mest velklædte TV-serie. Reed, han holdt altså på, at det var hende. Men det lykkedes ikke ham at pågribe morderen, og han havde på andre punkter forskellige forestillinger, som i hvert fald har vist sig ikke at holde stik. Sandsynligvis hører hun til. Vi ved det ikke. Og i virkeligheden, det er jo det, der er essensen af det hele. Det betyder ikke så meget. Konen blev slået ihjel herinde. Det var der rigtig, rigtig mange mennesker, der gjorde. London, og særligt den her ende af London, East End, Whitechapel, det var et ekstremt voldeligt og ubehageligt sted. Det sjove det hele er, at selv i dag, hvor gaden har fået et andet navn, og Jack the Ripper er dagens mand i skysovs, og vi har sågar fish and chips butikker og popper og alt muligt andet, der mere eller mindre er opkaldt efter ham, så er der altså også nogen, der husker på de her kvinder. Se her, lige herhenne, der har vi et sjovt stykke graffiti. Her er der simpelthen nogen, der har givet gaden her et nyt navn. Den hedder Elizabeth Stride Street. Det er ikke officielt. Det er ikke noget, byen hedder på nogen, eller gaden hedder på nogen som helst, kort eller noget som helst. Det er en eller anden London-borger, som har tænkt, vi skal altså også lige huske, at det er et rigtigt menneske, der fandt som offer her. Og det synes jeg er vanvittigt smukt. Det er det eneste opmuntrende i hele den her historie, det er, at der er stadigvæk nogen, der husker på de her kvinder, som de levende mennesker, de rent faktisk var. De skal have lov at være hovedpersoner i deres egen historie. De skal ikke bare være bifigurer i den store og fascinerende fortælling om den skrækkelige Jack the Ripper, som vi i virkeligheden med gysende gru er en lille smule betaget af. Han var en røv, han var en skurk, han var syg i låget, punktum færdig. Og Elizabeth Stride, Elisabeth Gustav, står til det fra Göteborg, fortjener at blive husket for sig selv. Og ikke fordi hun tilfældigvis stod i nærkontakt med Jack the Rippers kniv i 1888.